Ja, god aften. Vi står her på folkemødet på Bornholm på Allinge Havn, og i de følgende dage der vil vi finde ud af, hvordan nogle politikere mener, at fremtidens velfærdsstat skal finansieres. Debatten om, hvordan vi skal finansiere vores velfærdsstat, har været meget oppe her i de seneste måneder. Men er der også et stort emne på folkemødet. Vi har været ude og spørge nogle forskellige deltagende gæster om, hvad de mener om det her emne. Hvilke emner interesserer dig politisk for tiden? Jamen det, der interesserer mig meget, det er hele den her flygtningedebat, der er. Jeg synes, det er en virkelig, virkelig mærkelig retorik, alt det her med stop tilstrømning og de her ting, om at man sidder og snakker om, at vi skal gøre ting bedre og bedre her i Danmark, at man skal bruge flere og flere penge, hvor der er nogle andre mennesker, der er så meget ned. Det synes jeg er meget markant her under valgkampen. For mig fylder dagpenge rigtig meget. Jeg synes desværre også, at integration og asylpolitikken fylder rigtig meget, men jeg synes, det er på en rigtig kedelig måde. Det gør den generelle velfærd, det gør uddannelse, og det gør hvordan vi i det hele taget klarer os i den globale verden, miljøet. Som I kan se, interesserer deltagerne på folkemødet tager for mange forskellige politiske emner. Det er også noget, der kendetegner folkemødet, da det her er muligt at diskutere alt mellem himmel og jord. Vi har dog været ude og spørge nogle forskellige politikere om, hvordan de mener, at fremtidens velfærdsstat skal finansieres. Stjerneholm fra Alternativet, og Anders, så spørger dig, hvordan mener du, at fremtidens velfærdsstat skal finansieres? Og det lyder lidt mærkeligt, når man er Alternativet, men cirka ligesom nu. Okay. Altså, vi har fortsat produktivitetsstigning, vi har et ret rigt samfund. Det vigtige for os er ikke at være bekymret om, at der skal være vækst og flere penge. Det er det paradigmeskift, Alternativet nærmest står for. Det er at sige, at vækst er ikke nødvendigt for at have et samfund i fremgang, og for at fortsætte at have et velfærdssamfund. Så du mener, at det kører rimelig godt nu? Jeg mener, det kører ganske ok. Og så længe vi sørger for at stoppe for skattesnyd og socialt bedrageri, så bør der også være de ressourcer, vi har brug for til fremtidens velfærdssamfund. Okay, så hvis Alternativet kommer ind, som det ser ud nu på meningsmålingerne, så vil I ikke ændre noget sådan i finansieringen? Jo, og det vil vi jo. Altså, vi vil måske ikke i selve finansieringsmodellen, altså de dagpengesats, vi har lige nu, er fine nok. Jo efterhånden, som vi måske får mere magt, flere stemmer, større andel, så vi vil jo gerne indføre det, der hedder basisløn. Ja. Simpelthen lave et system, hvor alle får den samme basisløn, og så når du arbejder, så bygger du oven på den. Formand for Dansk Folkeparti, Kristian Thulesen Dahl, og så spørger jeg dig, Kristian Thulesen Dahl. I takt med, at Danmarks ældrebyrde den bliver større og større, der kommer en større og større mængde af ældre, der skal forsørges i samfundet. Hvordan mener Dansk Folkeparti så, at velfærdssamfundet skal tage hånd om den her ældrebyrde? Nu kalder vi det ikke en ældrebyrde, fordi vi synes, det er godt, at der i det danske samfund kommer flere ældre. Og så synes vi, at det er vigtigt at slå fast, at der vil være rigtig mange ressourcer blandt de her ældre. Der er mange af dem, der faktisk gerne vil blive også på arbejdsmarkedet i længere tid, end de gør i dag. Hvis arbejdsmarkedet, altså hvis virksomheder og den offentlige sektor laver arbejdspladser, der passer til seniorerne. Så en del af løsningen er, at de, der har mulighed for det, har kræfter til det, overskud til det og lyst til det, de simpelthen bliver på arbejdsmarkedet i længere tid. Og så ud fra det, hvilken ideologi vil du mene, at Dansk Folkeparti står for? Er det liberalistisk eller socialistisk? Vi er jo sådan et nyt parti, vi er 20 år gamle, og jeg tror de fleste, der prøver at sætte en ideologi på os, de siger, at vi er sådan meget konservative, altså konservatisme i den forstand, at vi ønsker, at samfundet i høj grad, de ting, vi er gode i samfundet, de værdier, vi fra tidligere generationer, det er vigtigt, at vi tager os godt af dem og sørger for, at det er nogle værdier, vi også kan overlevere til kommende generationer. Så på den måde er vi jo meget, altså har vi noget konservatisme i os, men så jo også noget socialdemokratisme, kan man sige, i forhold til vores ønsker om, at vi har et velfærdssamfund. Ja, jeg står her med Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance. Og Joachim, hvordan mener du, at fremtidens velfærdsstat skal finansieres? Velfærdsstaten, den bliver jo finansieret over skatten. Det, der bare er vigtigt, det er, at man er bevidst om, at et hver valg, man tager, har nogle gevinster og har nogle omkostninger. Og hvis hvis staten bliver meget stor, så bruger den jo nogle ressourcer, som ikke kan bruges andre steder. Hvis der er mange ansatte i den offentlige sektor, så kan de mennesker jo ikke være ansat i den private sektor. Hvis man bruger mange penge i den offentlige sektor, og
pengene kommer fra den private sektor, så kan de penge ikke bruges i den private sektor til investeringer, altså de kan ikke bruges af folk selv til forbrug osv. Så der er nogle balance. I det hele taget synes jeg jo, at vi skal derhen, hvor vi ikke har sådan en socialdemokratisk velfærdsstat, men vi har et liberalt velfærdssamfund, hvor borgeren er mere i centrum, og det er borgerens valg, der styrer, hvem det er, der kommer til at løse de opgaver, vi gerne vil have løst. Sådan at pengene for eksempel følger borgeren. Det er borgeren, der vælger, hvad for et sygehus man gerne vil være på, for borgeren vælger det bedste sygehus, og på den måde bliver sygehuset finansieret. Det er et eksempel på det. Så du mener ikke, at den velfærdsstat, som vi har nu, den passer ikke ind i liberalismen, som jeg regner med, at du... Nu er der meget ved Danmark, der er meget liberalt. Vi har en af de mest liberale økonomier i verden, en af de mest åbne og frie økonomier. Kilden til Danmarks velstand, det er, at vi er et meget, meget liberalt samfund med en grundlov, som beskytter den private ejendomsret, og vi har næringsfrihed og så videre, så videre, så videre. Vi har også en høj grad tillid til hinanden, og det er noget kulturelt, det har vi haft. Det er den tillid, der har muliggjort, at vi har kunne opbygge en velfærdsstat. Det er ikke velfærdsstaten, der har givet os tilliden. Men jeg synes, at staten er for stor, jeg synes, skattetrykket er for højt. Og det bevirker, at vi altså ikke har en model længere, der er i stand til at generere økonomisk vækst i nogen nævneværdig grad. Vi har haft den 4. laveste økonomiske vækst de sidste 20 år, udsigt til den 6. laveste frem mod 2030. Og det betyder, at for første gang i 5 årtier står vi i den situation, at den ungdom, der skal på vej ud på arbejdsmarkedet, bliver den første i 5 generationer, som ikke står til at få et rigere samfund end det, de modtog. Og det er da problematisk. Ja, det giver jeg ret i. Tak skal du have. Ja, godt lidt. Så vi kan se, så de her 3 forskellige politikere er meget uenige om, hvordan fremtidens velfærdsstat skal finansieres. Og de bliver nok ikke enige på det her folkemøde. Men det betyder ikke, at man ikke kan hygge sig og nyde en øl. Skål!